Hej alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en episode af Roblox Adopt Me her på min kanal. Det virker som om, at rigtig mange af jer er helt vilde med den her lille serie, jeg har kørende herinde, hvor jeg i princippet på ingen måde aner, hvad jeg skal. Men det virker som om, at det har I ikke noget problem med. I er kommet med mange gode idéer, som vi kan lave. Og hvis I har flere idéer, så må I meget gerne skrive dem ned i en kommentar, fordi så bliver jeg mega glad. Og inden vi sådan helt går i gang med dagens episode, så vil jeg gerne sige tusind tak til alle dem af jer, der har givet mig nogle forskellige dyr. Jeg har efterhånden ret mange forskellige. Og lige nu, der har jeg en bi frem, og den er mega cute. Jeg har fået den af Josefine. Den hed egentlig til Emmy fra Josefine, og så hendes deciderede Roblox-navn. Men jeg vil egentlig bare gerne omkalde den, eller omdøbe den til bare hed fra Josefine. Men jeg må simpelthen ikke stave hendes navn rigtigt. Så egentlig så Josefine, det med F, det er ikke med PH. Og så hedder hun Josefine 54 56 78. Så i og med, at jeg ikke kan kalde mit dyr det her mere, det er uanset om jeg laver mellemrum, eller skriver det med PH eller uden, lige så snart jeg sætter tallene på, så bliver den fuldkommen sådan hashtagget til at sige, nej, det her navn, det må den ikke hedde. Så jeg synes lige, at jeg bliver nødt til at sige det højt, fordi... Ja, eller så føler jeg lidt, at jeg har snydt, fordi hun har givet mig et ultra-rare dyr. Og så har jeg bare navnkaldt den Josefine stadig på en anden måde. Hun har også givet mig den her bæver, som gerne må hedde til Emmy fra Josefine 54 56 78. Så jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke må kalde bien det. Den har heddet det før, men nene, ikke mere. Men nok om det, jeg synes bare lige, at jeg vil nævne det. I dag, der skal vi hen og kigge på nogle aber. Jeg har fået købt nogle flere Robux. Og dem skal vi have brugt nærmest alle sammen af. Vi skal have købt nogle ting til nogle aber, fordi der er nogen, der har fortalt mig, at de her aber, de forsvinder snart. I har fortalt mig, hvordan det fungerer, fordi jeg troede egentlig bare, at man fik en abe. Lad os lige tage dig hen, fordi det lyder lidt mere, eller det bliver lidt mere, hvad kan man sige, det giver mere mening, når vi tager dig hen, og jeg prøver at forklare det der. Okay, så nu er vi her i cirkuset, og aberne forsvinder lige om lidt. Og det er sådan, at man kan købe de her to, man kan købe dem for de her box. Hvad kalder man dem? Jeg tror, det er box. Og så kan man købe dem for Robux. Men jeg troede, at når man købte dem, så kunne man få en normal abe, eller man kunne få en af alle dem her. Men sådan er det ikke. Jeg er blevet klogere. Jeg har fundet ud af, at man skal have tre ting af hver ting, de har i halen. Ham her skal man have tre stave. Ham her skal man have tre af de her klang-klanger. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Herover skal vi have tre... Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Jeg ved, at Beduna kalder det batterier, så lad os bare sige tre batterier. Og her skal vi have tre bøger. Og dem kan man altså få herinde. Og hvis man køber den her, så kan man være så heldig, at man får en albinoabe. Og det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have en albinoabe. Jeg regner ikke med, at vi får det. Men det er det, jeg gerne vil have i dagens episode. Om ikke andet, så håber jeg, at vi får nok til nogle af dem her. Fordi I kan se, jeg har ikke rigtig nogen box herinde, så hvis jeg køber den her, så har jeg ingen penge. Og det er lidt ærgerligt. Og sådan er det. Jeg kan se, at vores bi har brug for lidt forskellige ting, så det kunne være, at vi måske skulle gøre det først. Få lidt ekstra penge, og så komme tilbage og få åbnet nogen af alle dem her. Eller i hvert fald dem her, vi skal have købt fra Robux. Og hvis I kunne tænke jer at støtte mig og gøre således, at jeg faktisk kan bruge flere penge på sådan nogle her ting her, så kan I købe min Roblox trøjer. De findes i forskellige farver, og med to forskellige mejer på. Mejer? To forskellige mig-billeder på, og der er et link nede i beskrivelsesboksen, hvor I kan købe dem. De koster 10 Robux, og I kan købe dem i alle de farver, jeg har lyst til. Jeg render selv rundt i den sorte, synes den er mega fin. Men hvis I køber de her trøjer, så får jeg altså nogle Roblox. Nej. Robux. Sådan der. Jeg blander rundt, fordi de her også hedder box. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg er noob til Roblox. Men så får jeg altså nogle box. Og det vil sige, at så kan jeg blandt andet købe ting, som den her, der koster rigtige Roblox. Robux. Ja. I ved, hvad jeg mener. Og så behøver jeg faktisk ikke selv sidde og spare op til, at jeg kan lave den her video. Fordi jeg har vel lavet den her video i rigtig lang tid. Men det har jeg ikke kunne lade sig gøre. Fordi jeg har ikke haft penge til det. Så på den måde kan I støtte mig, og I får også noget ud af det. Men lad os lige få ordnet Josefine her. Hun er tørstig, hun vil gerne i bad, og så vil hun gerne til noget poolparty. Og vi kom lige ud, og så besluttede hun sig for, at hun vil altså hellere have noget at spise.
Hun gider faktisk slet ikke til poolparty. Og nu skal hun også sove. Josefine, jeg synes, du er en lille smule krævende. Jeg tror, at vi tager hjem, fordi der kan vi faktisk ordne det hele. Og der er også nogen, der fortalte mig, at jeg sad jo fast i sidste episode. Så er nogen, der fortalte mig, at hvis jeg gik ind i Pets og trykkede her, så ville jeg transportere et sted hen. Så det var mega smart. Der var også nogen, der fortalte mig, at jeg på en eller anden måde kunne transportere herhen. Jeg troede egentlig lidt, det var det. Det er Catrine, der fortalte mig det her, at hvis jeg trykkede her, så ville jeg kunne komme et andet sted hen, end der, hvor jeg faktisk sad fast. Men der er også nogen, der fortalte mig, at jeg kunne teleportere herhen. Og præcis hvordan jeg ved det, eller ikke hvordan jeg ved det, hvordan jeg gør det, det ved jeg ikke. Så skriv lige en kommentar, hvis I ved det. Så spørgsmålet bare, hvor bor jeg? Fordi sidst, der boede jeg her. Det var et mega godt sted. Hvor bor jeg nu? Home, den her vej. Okay, så kan vi gøre det lidt hurtigere? Jeg tror, hvis vi tager nogle vehicles frem her. Lad os prøve at se. Jeg kan faktisk rigtig godt lide de her rulleskøjter. Så lad os lige tage dem på. Ui! Der er nogle hjul der. Det er nogle rulleskøjter, der er gået i stykker. Okay, så er vi her. Så vi skal faktisk... Jeg tror næsten, vi skal tage dem af igen. Ellers kan vi komme ind ad døren, for vi bliver lige lidt højere. Så lad os prøve at se. Der er rigtig mange, der har sagt, at I elsker den måde, jeg bor på. Og jeg har lavet en video omkring det. Eller ikke sådan decideret omkring det, men en video, hvor jeg indretter huset her. Så lad os prøve at se her. Hvis du lige får drukket noget vand. Fordi du er altså en lille smule tørstig. Og du er også sulten, så vi kan lige så godt blive her. Så. Og nu er du færdig. Yes, så er du færdig. Og spis noget mad. Så skal du sove bagefter. Så slukker vi lige lyset. Fordi det skal jo være mørkt, når man sover. Lad os se her. Den var faktisk slukket. Sådan der. Okay, så siger vi bare, at det er mørkt nok til, at du godt kan sove. Kom her. Super. Godnat, lille bin. Nå, prøv at se, den ligger og vugger. Og du er sød. Og når du så står op, så skal du i bad. Og så kan vi gå hen og se, om vi ikke kan få skaffet os en albino-abe. Det vil jeg vildt gerne have. Jeg er så spændt på det her. Jeg håber virkelig, vi får en albino-abe. Jeg regner ikke med det, fordi jeg ved, at de er ret svære at få fat på. Men man har lov at håbe, I også vinder. Altså, hvad vil livet være, hvis ikke man måtte håbe på noget? Okay, super. Vi er klar. Så du står op, og så kan du godt flyve rundt igen. Og... Jeg tror bare, vi teleporterer her. Det er altså det, der sådan er det hurtigste. Hen og se, om vi ikke godt kan få nogle albinoaber. Og måske sådan nogle rods. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Jeg kalder dem rods, fordi jeg synes, det ligner sådan nogle, der også er i Minecraft. Men det er en stav. Så 5% for Legendary, det er dem her op. Okay, lad os købe her. De koster 195. Jeg har købt, så jeg har en del. Og nogle af dem her har jeg jo selvfølgelig også fået. Nu vil du i bad igen! Jamen altså. Nå. Nogle af dem her har jeg jo også fået, fordi I har købt trøjer. Så det er jeg mega glad for. Men vi køber en. Og vi køber... Skal vi... Okay, vi køber en til. Hvor mange skal vi købe? Okay, lad os købe 10. 10 styks? Ja, vi gør... Okay. Okay, vi køber 10 styks. Vi har købt 2. Wow, ping. Sådan der. Køb 2, så køber vi... Jeg vil gerne have en til. Må jeg gerne få en til? Sådan. Så køber vi 3... Ja, og kom nu. Den siger, du bruger for mange penge. Sådan der. 4. Og så siger vi 5. Okay, jeg lover jer, vi køber 5 til, men jeg vil gerne lige åbne dem her først. Så lad os prøve at se, hvad bliver det? En almindelig app, og så 2 frisbees. Nice. Jeg synes ikke, det var så nice. Fordi man får altid en app, har jeg lært. Det var noget med det inde i gift. Sådan der. Time for school. Du skal ikke i skole lige nu, abe. Vi skal se, om vi kan få en albino-abe. Det kunne vi ikke. Okay, vi prøver en til. Kan vi lige få den der væk? Sådan der. Vi åbner den her. Ej, jeg troede lige. Fordi jeg troede lige, det der var en app derhen. Men nej. Okay, kom så. Giv mig en albino-app. Nej, men vi fik en briefcase og et batteri. Det er egentlig meget godt. Okay, kom så. En til. Kom, giv mig en til. Kom nu, giv mig en albino-app. Ej, det var ikke en albino-app. Det var det simpelthen ikke. Det var det. Simpelthen ikke. Okay, vi køber 5 til en. Og vi siger 2. Og så siger vi... Kom så. 3. Og... Kom nu. Sådan der. 4. Og... En til. Kom. En. Bare sidste en. Super. Sådan der. 5. Okay. Vi prøver igen. Vi prøver en gang til. Hvad får vi? Oh, vi fik en albino app, venner! Vi fik en albino app! Vi fik det! Okay, ro på, venner.
Ro på. Ro på alle sammen. Tag det roligt. Vi fik en albino app, og så fik vi en almindelig app igen. Og ej, nu skal det da lige gå væk. Sådan der. Jeg er så glad. Vi fik det, jeg gerne vil have. En til almindelig app. Kom nu. Giv mig en til. Ej, det var ikke sådan en, jeg ville have en til. Giv mig en til albino app. Okay, sidste venner. Sidste og en almindelig app. Okay, ved I hvad? Jeg er glad. Det kan godt være, at vi fik en milliard andre apper, men vi fik en albino app. Oh my god, venner. Vi har fået en albino app. Jeg ved så ikke, hvor mange ting, jeg har af dem her, for jeg fik jo også noget sidst. Okay, jeg skal have en almindelig app for at kunne få det. Men er der et sted, hvor jeg kan se, hvad jeg har? Er det under? Okay. Så vi har 1, 2, 3. Jeg tror faktisk, vi kan få en business app. Okay, så ser vi 1 og 2. Ej, den har vi ikke nok af. Okay, der mangler vi 1. Det er kun 3, man skal have, ikke? Hvad du skal bruge? Du skal bruge sådan en chang-changer. Og det har jeg ikke noget af. Og du skal bruge en sådan rod-ting, og det har jeg heller ikke noget af. Hvad mindre de andre steder end herinde, det tror jeg altså ikke. Jeg tænker, de burde være herinde alle sammen. Men lad os prøve at se. Ja, det... Okay, ved I hvad? Jeg tager lige en almindelig app her. Kom her. Du er den heldige. Og så skal vi have en business monkey. Jeg er en arbejdsabe. Jeg mestrer økonomierne. For 3 af de her briefcase, så vil jeg lære dig at komme hen og blive en business monkey. Okay. Og hvad siger han så? Altså, jeg tror, det her det vil gå an. Vær hurtig. Og så, jeg er en travl abe. Vil jeg have sådan en? Ja, det vil jeg gerne. Ja. Oh my god. Oh my god, jeg har fået en business monkey. Okay, venner, det her er en god dag. Det er en mega god dag, fordi vi har fået en business monkey. Vi har fået en albino monkey. Nu mangler vi kun alle de andre. Og dem når vi nok sådan set ikke at få, tænker jeg. Skal vi lige slutte af med at købe sådan en her? Fordi jeg har lige råd til det. Hvis vi køber den her, så kunne vi være heldige, at vi får... jeg tror, vi skal være meget heldige, fordi det er sådan en her, vi mangler. Okay, ved I hvad? Vi køber lige en til dem her. Okay, så prøver vi at se. Hvad? Please, få et batteri! Ej, intet batteri. Intet batteri. Okay, venner. Ved I hvad? Vi prøver lige en sidste en. Hey, du står i vejen. Okay, vi prøver lige en sidste en af dem her. Okay, er vi klar? Jeg er så klar. Hvad får vi? Ej, vi fik det ikke. Øv. Okay, men altså, jeg er glad, at vi har fået sådan en her. Og vi har fået sådan en her. Gad vide, det ligner, man kan tage tøjet af dem. Så kan vide, om jeg måske kunne lave en business albino abe. Det kunne være lidt sjovt. Skal vi prøve? Vi kan godt prøve. Jeg tror ikke, man kan. Men vi kan godt prøve. Take off everything. Ja, nå. Okay, så hey, du står i vejen. Sådan, tak. Det var så ikke så meget, man kunne tage af. Okay, så ved du hvad, du må faktisk gerne få den på igen. Var det den her? Head tie. Ja, hov, på med den. Sådan der, super godt. Yes. Okay, men så tror jeg, lad os prøve at gå hen og se, om vi kan finde et outfit til vores albino-ab. Den er altså lidt sej. Jeg mener, det er herinde, man skal købe de her ting til dyrene. Som sagt, så er jeg virkelig noob til det her. Men jeg prøver, venner. Jeg prøver virkelig, fordi det her er noget, I gerne vil se. Og så vil jeg vildt gerne gøre jer glade. Så selvom jeg ikke ved noget om alt det her, så prøver jeg virkelig at gøre mig umage. Okay, så hvad er det her? En hvid hvad? Det er sådan en skyggehat. Den gider jeg ikke have. Så har vi en... den er lidt sød. Sådan en lille bøllehat. Og så har vi en rygsæk. Oh my god, den er sød, den her. Den er virkelig cute. Og så har vi en farlig... Ja, men koster de ikke det samme? Jeg troede, at den her, at det var sådan en, når den var her, så kostede den mere frem for den her, men de koster altså det samme. Så har vi dem her, og vi har denne her, og så har vi den her, man kan købe fra Box. Okay, der er faktisk ikke rigtig lige noget, jeg tænker, jeg vil have, men lad os prøve at se, om jeg kunne have et eller andet herinde, som vi gerne vil have. Undskyld, det ved jeg ikke lige, hvor jeg kom fra. Prosit til mig. Okay, vi kan tage pirathatten på. Den bliver kæmpe stor. Okay, vi kunne også give den en krone på. Vi bruger kronerne andre steder, men de er lidt seje, de her kroner. Hvad har vi ellers? Vi kunne få sådan en klog app måske. Den vil den så ikke have på. Okay. Ej, du behøver ikke have to. Okay, så er den lidt klog. Okay. Lad os prøve at se. Der er også den her. Okay, vi kunne godt få sådan en mega klog app. Jeg har ikke nogen vinger eller noget. Okay, jeg tror, vi tager... du skal ikke have 2 kroner på. Hvad laver jeg? Sådan her. En top hat måske? Lad os prøve at se.
Okay, mega klog app, siger jeg bare. Den er mega klog, men jeg synes måske, tophatten er en lille smule for stor. Hvad med den hvide? Forsvinder den på? Ej, jeg synes, den forsvinder en lille smule. Så lad os tage den af igen. Okay, jeg synes det her, det er et rigtig godt udgangspunkt. Wow, hej. Der kom lige en... Wow, den blev kæmpe stor. What? Pas på, mand. Det er en kæmpe papegøje. Okay. Jeg synes, vores ape her, den er mega sej. Det synes jeg... Hvad siger du? Den siger et eller andet, og den sagde newborn. Nå, okay. Den er både tørstig og er træt. Så lad os lige tage hjem og gøre den glad. Og Nora, hun vil gerne bytte et eller andet. Lad os lige prøve at se. Ja, jeg skal nok være forsigtig. Hvad vil hun give? Ved I hvad? Hun kan altså godt få nogle aber her. Jeg har rigeligt med aber. Prøv at se, du kan godt få en abe. Og du kan få en... Nå, okay, jeg kan ikke give flere aber. Det tror jeg godt, man kunne. Det kan man ikke. Er der andre, jeg har mega mange af? Jeg har mega mange aber. Som I. Mega mange. Vil hun have en abe? Hun vil gerne have en abe. Værsgo. Værsgo, tag en abe, så får jeg en kat. Oh my god! Det er en ultra rare kat. What? Jeg tror bare, det var en kat. Oh, se, hvor sød den er. En lille Garfield. Den er mega sød. En lille Garfield. Hvad med dig, lille ven? Åh, og så fik hun en abe. Den er nok ikke så meget værd, men jeg har ikke så mange ting at give, og jeg er bange for at give ting væk, som jeg har fået i gave, fordi jeg får rigtig mange ting i gave, og det er jeg mega glad for, som for eksempel den her kat. Hov, den skal i bade nu. Jeg tror, vi bliver nødt til at tage hjem, fordi du skal i bade. Vores abe skal sove, og den var vist også sulten. Og nu bliver det dag. Okay, så vil den måske ikke sove, eller er den stadig træt? Sover den i rygsækken? Jeg ved ikke helt, hvordan alt sådan noget fungerer. Jeg ved, jeg får en lille smule penge for at gøre det. Og lige nu har jeg ingen penge, så det må man nok hellere gøre. Jeg gad virkelig godt vide, hvordan jeg teleporterede hjem, så skriv lige en kommentar. Jeg vil virkelig gerne vide det. Åh, penge! Yes! Så får vi over 100, ikke? Jo, prøv lige at se, hvor smart. Jeg kunne også... Jeg har jo dem her. Nu skal I prøve at se her. Jeg har... Hvor er de henne? Jeg ved ikke... Food? Nej. Vehicles? Nej. Hov. Hun vil gerne noget mere. Du kan få en app til. Ja. En app. Hvis du vil have. En kalle. Hvad hedder de? Det hedder en... Jeg har flere af dem her. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. De hedder Australian Kelby. Og nu har jeg altså en til... What? Det er neon. What? Jeg bliver ved med at tro, hun giver mig almindeligt dyr. Og så... Oh my god, den er neon. Ah, hvor den sød. Sidde, lille kalle. Oh my god. Tak, Nora. Tusind tak. Og så bliver det altså det for dagens episode. Vi har brugt rigtig, rigtig mange Robux. Og vi fik det, vi gerne ville have. En albino-app. Det var vores mål. Og det er jeg bare mega glad for. Skriv lige en kommentar om, hvis I synes, at vi skal lave en neon-abe. Det bliver nok ikke en neon-albino-app. Fordi jeg... så mange har jeg ikke. Og jeg har brugt alle mine box. Så hey, sådan. Dygtig bi. Super. Jeg har brugt alle mine box i dag. Så vi får nok ikke en albino-neon-abe. Men vi kunne lave en... en neon abe, fordi jeg har så mange aber. Det kunne være lidt sejt. Så skriv lige en kommentar, hvis I synes, at det kunne være noget, I kunne tænke jer at se i næste episode. Fordi, ja, jeg er jo lidt ny til det her. Jeg prøver at finde ud af alle de ting, man kan lave herinde. Og hvilke ting I gerne vil se, det ved jeg jo ikke helt præcist. Så skriv lige en kommentar om, hvad I gerne vil se. Så vil jeg blive mega glad. Og hvis I godt kunne lide, hvad I så, så må I meget gerne smide videoen et like, for så bliver jeg mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.